Hej, jeg hedder Lisbeth, og jeg har gået på regressionsuddannelsen her i foråret 2024, og jeg har været meget glad for at være her. Det har været en fantastisk blanding af teori og praktik. Vi har haft teori om formiddagen, og så praktik om eftermiddagen. Og den praktik med at gå føre nogen, både føre nogen tilbage i regression og selv være i regression. Det har givet en meget stor forståelse af både af processen, men den har også for mig selv terapeutisk givet en, en meget stor virkning. Jeg har oplevet at komme tilbage i nogle liv og få, løst nogle, nogle, blandt andet nogle fysiske problemer med blandt andet at have nogle spændinger i kroppen, som igen regression der har jeg fået øh, løst de spændinger. Jeg har haft hovedpine og igen regression har jeg fået øh, løst nogle problemer sådan at jeg ikke har nær så meget hovedpine. Øh, jeg har også haft nogle øh, nogle problemer, nogle øh, oplevelser som har givet mig en forståelse for nogle af mine handlemønstre og derfor så har det været en en meget spændende, meget lærerig proces som jeg varmt kan anbefale andre.